sidder hernede på fedet. Nede hvor de store kronhjorte går. Vi har lige haft skudt et par vildt, mig og min ven Fritz. Vi sidder nede på fedet nu i vores store parkanlæg og har grillet det, vi har skudt. Vi sidder med et glas godt Amarone, som vi selv har importeret nede fra Italien, og sidst vi var der, med et par au pair-piger. Vi er så fløjet hjem i en lille jumbojet, og har klædt om, og sat et godt, hvad skal man sige, et godt stykke musik på, vi elsker. Vi er til det her Frankie Boy, de ved ikke. Nu venter vi på, at de her dyr er ved at blive helt færdige, helt smålummerne herovre. Så skal vi have en god sauce. Og efterfølgende, da vi overvejer at ringe efter et par dejlige, hvad skal man sige, landpiger. Som lidt marni-hød, du ved ikke. Sådan lidt, hvad hedder sådan noget, ja, man kan sige, ikke hende der fra, du ved, med de store kasser, Kessler, nej, ikke hende, men måske nogen af hende der, Anne Følsby måske. Det kunne godt tænke os. Noget, der er ligesom lidt mere landligt. Lidt mere, hvad skal man sige, lidt mere nede på jorden stil, ikke? Fritz og jeg, vi har i dag haft en utrolig dejlig dag med dejligt godt salg. Vi har næsten nået budgettet for, hvad skal man sige, august måned. Og i morgen, der skal vi op og se på de dejligste krikker. Vi skal op og se på det store hestemarked. Vi elsker heste. Vi elsker noget, vi kan ride på. Og vi elsker også folk, som kommer. De skulle have mange penge. Og vi er ikke meget for de fattige. Så vi elsker folk med lange diller, store patter og folk, der har masser af penge. Det kan vi godt lide. Og oven på det, så vil vi også overveje måske at tage en palle Amarone med, ligesom for hvad skal man sige, glæde sig på den bekostning, vi skal over. Så vi har bestilt en lille form for køretøj med en god trailer på, hvor den kører sted med en palle Amarone-vin og en lille smule bobler til pigerne. Ja. Vi har lavet en aftale med Anne Følsby over. Hun skulle tage imod os omkring kl. 19.30, og så skal vi i teltet og sidde Fritz og jeg, og vi glæder os enormt. På vejen derover har vi muligvis overvejet at samle et par bundepiger op omkring Kolding, så vi har lidt sjovt på vejen deroppe. Vi kan få en lille sutter. Vi elsker sutter, og vi kan også godt lide at hvad skal man sige, få et glas vin på vejen deroppe. Vi har vores chauffør med, en lille beduin, mørkhåret. Han siger, at han er italiener, men det er også skide ligegyldigt, hvor helvede han kommer fra. Han kører karaten, og vi andre vi sidder pænt placeret på førersædet og hygger os og venter på, at traileren bliver læseret, så vi kan åbne de her 900 flasker Amarone og bare sidde og hygge og skåle og nippe lidt. Vi har taget Frankie Boy med, fordi det ligesom giver en god stemning, og det vil vi godt lide.